Så er det nok lidt at se. Du er live. Jeg er live. Skal vi tættere på, eller hvad? Så, Bum. nu vælter jeg helt i det. Det går skide godt, ja. Vi... Man kan også se, at der ikke er noget under bordet. Det er også klasse. Ja, lige præcis. Er det meningen, at det er så sløret for sig selv? Det ved jeg faktisk ikke. Og nu har jeg slået live kommentar fra. Er det fordi, kan I like udsendelsen, hvis I kan høre, hvad vi siger, og går klart og tydeligt igennem? Ingen likes indtil videre. Der kom et. Perfekt. Okay, fair nok. Det er bare en, der er præcedens for resten af... Ja. Skal jeg ikke lige prøve at holde på telefonen? Jo, gør det. Hvad siger du herovre? Hvad siger den? Sådan der. Ja, nu snakker jeg lige til Jeppe. Kan man høre, hvad jeg siger? Klart og tydeligt, det er perfekt. Man kan også høre mig, kan jeg Ja. på den anden side der. Til gengæld så er det en lille smule svært at se i skærmen. Ja, Ja, jeg ved ikke, om den kan komme en lille smule tættere på. Tror du, det vil hjælpe på nu? det Ja. kan godt være. Prøv det. Det tror jeg er meget bedre. Der er jo lidt plads, hvis man vil skygge. Du gør sådan der. Ja, så uden vi skygger for noget. Uden at vi skygger for noget som helst. Ja. Det passer. Du Kan jeg lave det? yes. Jamen, klokken er 17.17, så spørgsmålet var, om ikke det var ved at være tid til at gå i gang. Tænker jeg. Ja. Jamen, så vil jeg starte med at sige hjertelig velkommen til dem, der nu engang kigger med. Lige nu har vi ikke en stor fornemmelse af, hvor mange det er, men kan da se tallet op i hjørnet, at det er stødt stigende, så må ikke der nok skal komme nogen. Om ikke andet, så har man mulighed for at se det bagefter. Jeg hedder Jeppe Thøgersen, og udover at være repræsentant for efterskole idrætsudvalget, så er jeg også til daglig håndboldlærer på Gundsleholm Idræts Efterskole, som er en del af Region Sjælland Syd. Vil du sige noget om det? Ja, jeg hedder Mikkel Fein og er håndboldlærer nede på Strib Idræts Efterskole, og har fået lov til at arrangere i år, og er i gang med det. Der er stadigvæk lidt arbejde nu, men vi glæder os helt vildt til at se de 15 andre skoler for hvert køn nede ved os her om et par uger. Ja, 3 uger tid. Ja. Ja, sådan noget lignende. Ja, og vi sidder på BGI-akademiet, hvor at der har været afviklet playoff i dag. Her på BGI har pige-playoff-delen været afviklet, og i alt imens så har playoff for drengene været afviklet på Hellebjerg. Vi har været i løbende korrespondance og har fundet de sidste 4 hold, der har fået æren af at deltage i det her års DM-stævne for henholdsvis piger og drenge. Stort tillykke til de hold. Det kommer vi tilbage til lige om lidt. Ja, måden det kommer til at fungere på, det er, at jeg har sådan et skriv her, som man selvfølgelig er hjertelig velkommen til at læse her efterfølgende, hvis det er. Det handler om, hvordan vi kommer til at gøre det her. Jeg kommer ikke til at gå igennem det alle sammen slavisk og sidde og læse det, men der er nogle ting, der er vigtige lige at få sagt. Det første, som er rigtig vigtigt, det er, at vi kommer til at trække holdene i lag, og vi kommer til at starte med første lag, altså de hold, som er seedet bedst til det her DM-stævne. Så kommer vi til at trække det andet lag, det tredje lag, og til sidst så trækker vi det fjerde lag, som også er det lag, der repræsenterer playoff-holdene. Der kan opstå situationer i sådan en lodtrækning, hvor at der kan blive trukket hold op af hatten, som er fra den samme region som et af de hold, der er fra lag 1, eller lag 2, eller lag 3. Hvis det sker,
så kommer vi til at putte det hold over i den næste pulje. Det vil sige, hvis vi trækker et hold op fra pulje A, så hvor der allerede er et hold fra den pågældende region, så kommer vi til at putte det hold over i pulje B, hvis det er muligt. Hvis der også er et hold fra deres region i den pulje, så kommer vi til at lægge holdet over i pulje C eller pulje D. Alternativet har været at lægge holdet ned igen, og så prøve at se, om man kunne trække et nyt, og det virker fjollet. Så vi flytter holdet videre derhen af. Skulle det mod forventning ske, at der opstår en låst situation, altså en situation, hvor i at det næste hold, vi trækker, uanset hvad, ikke kan lade sig gøre, at de kan lande i den pulje, så trækker vi hele det lag forfra. Det ved vi ikke, om det kommer til at ske. Det er jo ikke så tit, det sker, men der kan opstå en situation, hvor at det kan ske, og så vil vi trække hele det lag forfra, i stedet for at man bare lige bytter rundt på 2 hold, fordi det er lige det, der giver bedst mening. Det skal helst være fair, og det skal helst være tilfældigt. Ja. Cool. Jeg tror, jeg har dækket os ind, Mikkel. Sikkert. Ja, så vil vi starte med pigerne. Vi har sådan en kuvert, der er umulig at kigge igennem, og i den kuvert, der ligger der 4 hold fra første lag. Jeg vil holde, og Mikkel han vil trække, og så... Så vi skal sige, at det er Signe, Lægården, Søs og Glamsdalen, der befinder sig dernede. Ja, fra Jylland Syd, Jylland Vest, Sjælland Nord og Fyn. Ja, så Mikkel... Og jeg trækker et hold, som kommer her. Det er Søs fra Sjælland Nord. Ja. I pulje A. Og den trækker jeg over i pulje A. Ja, så skal vi have til pulje B. Det bliver Signe. Signe fra Jylland Syd. Ja. Ja, til pulje C. Pulje C har vi Glamsdalen. Glamsdalen fra Fyn. Og pulje D. Vi håber, det er Lægården. Det er Lægården fra Jylland Vest. Fedt. Godt. Jamen, en god start er godt begyndt at halvt fuldendt, er det ikke sådan, man siger? Vi tager de 4 hold fra andet lag og putter i Og her er der heller ikke noget, der kan gå galt. Nej. Er der ikke nogen på samme region? Og jeg blander lige en gang her. Yes. Og der er ikke noget, der kan gå galt. Nej, vi skal måske lige sige, at det er Vejle fra Sydøst, Stidsholt fra Jylland Nord og Hellebjerg fra Jylland Sydøst og Hal Ege fra Jylland Øst. Hal Ege er jo faktisk blevet rykket et lag op, selvom at de sidste år fra Jylland Øst repræsenterede og blev nummer 9, altså bedst i 3. lag, kan man sige. Så havde Jylland Nord sidste år 2 hold i top 8, men da Jylland Nord kun har en direkte plads og en playoff-plads, så falder de ud, og så er det det næste hold, der rykker op i det lag. Så Halle er rykket et lag op på bekostning af et hold for Jylland Nord. Ja, det var. Jeg trækker til pulje A. Ja. Det er Hal Ege. Ja. Til pulje B har vi Stidsholt. Ja. Sammen med Signe. Ja. Til pulje C har vi Vejle. Ja. Og til pulje D har vi Hellebjerg. Fedt. Så passede den region også. Cool. Vi springer til det næste lag, 3. seedningslag. Her. Der er det Gunsløholm fra Sjælland Syd, det er Lyng's fra Jylland Vest, det er Vojens fra Jylland Syd, og så er det Strig som arrangør, der automatisk bliver placeret i 3. lag fra Fyn. Og der er ikke så mange benspænd nu. Der er en lille smule i forhold til vest og i forhold til syd. Ja, vi prøver Fyn. Ja, vi ser om ikke det går. Til pulje A har vi Vojens. Ja.
Til pulje B har vi Lynx. Det passer sådan set også meget godt. Til pulje C har vi Gundsøholm. Ja. Og til pulje D har vi Strib. Så passer pengene også til. Altså indtil videre er det jo gået gnidningsfrit. Ja, det kan godt være, at jeg jinxer den lidt her. Fordi der er trods alt et par ting, der kan gå galt. Men vi prøver at se, om tilfældighederne kan guide os i mål her. Det er Ore, Dejbjerglund, Vivild og BGI, der er at trække imellem. Jeg trækker BGI. De kan godt lande i pulje A. Til pulje B har vi Ore. Ja. Til pulje C har vi Vivild. Ja, og Vivild kan egentlig godt være i pulje C, men problemet er, at Dejbjerglund kan ikke være i pulje D. Så vi bliver nødt til, fordi der ligger Lægården allerede fra Jylland Vest, så vi bliver vel nødt til at lægge Vivild over i pulje D, fordi vi ved, at det næste hold, der kommer op, vil være Dejbjerglund, hvis vi har lagt det rigtigt. Og det havde Det er vi. rigtigt. Dejbjerglund, måske svært at se. Ja. Og så dobbelttjekker vi lige en gang med, om der er nogen hold fra samme region i, det kan være, hvis vi Farvekoden. i farvekoden her. Om Det er der ikke. det ser rigtig nok ud. Gør det ikke? Det gør det. Det er fedt. Jamen, så har vi pigernes puljer til DM, og bare lige for en god ordens skyld, så vil jeg bare lige læse op, at pulje A er fra, ja, det er Søs, det er Halle, det er Vojens, og det er BGI. Pulje B er Signe, det er Stidsholt, Lynx og Ore. Pulje C er Glamsdalen, Vejle, Gunsløholm og Dejbjerglund. Fra pulje D, der har vi Lægården, Hellebjerg, Strib og Vivild. Ja, fedt. Jamen, vi går til drengene. Og her, der kan jeg se, at jeg ikke har nået at slette det sidste playoff her, men vi har dem her. I første lag har vi Vejle, Skyrum, Isi og Silkeborg fra henholdsvis Jylland Sydøst, Jylland Nord, Jylland Vest og Jylland Øst. Har du lagt de første hold ned i allerede? Det er klasse. Så blander jeg lige en gang her, så ikke vi skal anklage Mikkel, han har lagt en speciel rækkefølge. Ja, og prøv lige. Værsgo. Trækker til pulje A. Ja. Silkeborg. Pulje A, Silkeborg. Til pulje B. Skyrum. Jylland Nord, Skyrum. Til pulje C. Trækker vi Vejle. Vejle. Fra Jylland Sydøst. Og til pulje D. Ikast, Isi. Sådan. 4 hold fordelt. Vi skal have 4 nye ned i konvolutten. Og jeg blander en gang. Således. Værsgo, Mikkel. I pulje A er Ore. Ja. I pulje B er Dejbjerglund. Ja. I pulje C er Gundsøholm.
Og pulje B er Signe. Ja, tak. Og umiddelbart heller ikke nogen benspænd endnu. Nej, det kan vi løbe ind i. Det kan vi sagtens. Jeg blander lige en gang. Yes, værsgo. Til pulje A. Pulje A har vi Hellebjerg. Og det kan godt lade sig give sig. Ja. Til pulje B har vi Søs. Ja. De er også dejligt nemmere at placere. Der er heller ikke begrænsning på det sidste. Nej. I pulje C har vi Strib. Arrangørerne. I pulje B har vi halv E. Således, alt er godt indtil videre. Så skal vi have de sidste 4 hold, de 4 playoff-hold her fra dagens playoff-stævne. Det er Engstrup, det er Brøruphus, det er Lægården og det er His. Ja, Til pulje A trækker jeg His. altså. Til pulje B trækker jeg Engstrup. De kan ikke lade sig gøre, at Engstrup kommer i pulje B, da Skyrum allerede er der. Derfor bliver de flyttet i pulje C. Ja. Så skal vi have trukket et nyt hold til pulje B. Der løber vi i problemer, fordi der er Jylland Vest i både pulje B og pulje D. Ja. Så derfor bliver vi nødt til at trække det Ja. her om. Ja, vi bliver nødt til at trække playoff om, fordi vi kan ikke placere Lægården i hverken pulje B eller i pulje D. Så sådan er det. Yes, de rører ned i igen. Og jeg har ikke, i det her papir har jeg ikke benævnt, hvor mange gange vi prøver, for at vi er nødt til at bare placere. Til pulje A var der Engstrup. Ja. Vi prøver igen. Pulje B har vi His. Ja. Og så er den lidt givet på forhånd nu, at Og gør det for en god ordens skyld, Ja. at vi trækker Brøruphus, som ikke kan være i pulje C, og derved bliver flyttet i pulje D. ja. Og til sidst trækker vi Lægården fra Jylland Vest til pulje C. Ja. Og jeg synes, at min finmotorik har været okay. Ja. Jamen, jeg læser lige puljerne op her. Pulje A, der har vi Silkeborg, vi har Ore, vi har Hellebjerg og vi har Engstrup. I pulje B, der har vi Skyrum, vi har Dejbjerglund, vi har Søs og vi har His. I pulje C, der har vi Vejle, vi har Gundsleholm, vi har Strib og vi har Lægården. I pulje D, der har vi Easy, vi har Signe, vi har Halle og vi har Brøruphus. Det burde også, som jeg lige umiddelbart ser det, så er der ikke nogen hold fra samme region, og der er et hold for hvert seedningslag i hver pulje. Ja, Det passer. så passer pengene jo sådan set meget godt. Er vi der, hvor at vi kan sige en lille smule om, hvordan DM bliver? Er der noget, du tænker, at de skal glæde sig ekstraordinært til? Det er også tavlen, den er ikke aftalt på forhånd. Jeg kan sige så meget, at det hele bliver afviklet i Middelfart og Strib. Det bliver sådan, at alle pigerne overnatter på Strib Idrætsefterskole og i hallen der, og alle drengene overnatter inde i Middelfart Sparekasse Arena. Der er 3 haller derinde. Der er en hal til rådighed, hvor drengene overnatter.
Og så spiller vi i Middelfart Sparekasse 2 halver ude i Strib, i Strib Aktivitets- og Fritidscenter hedder det. Puljerne og kampplanen vil blive lagt ud hurtigst muligt, kan jeg sige. Jeg kan kun anbefale, at man går ind og følger de kanaler, YouTube-kanaler, jeg har lagt ud inde i den officielle Facebook-gruppe for DM for efterskoler 2026. Ja. Den burde være til at finde derinde, ellers så kan jeres lærer i hvert fald sende den til jer. Alle kampe vil blive livestreamet. Fedt. Via YouTube. Via YouTube? Ja. På kanalen? Ja. Yes. Yes. Så kan jeg måske også fortælle, at jeg har prøvet på at gøre noget ekstra der med dommer. Ja. Hvor jeg har haft dialog med Jesper Kikholm Madsen inden fra forbundet, og de vil forsøge at aktivere alle deres unge talentdommer. Så det skulle gerne være en nogenlunde dommerkapacitet, der ankommer. Det bliver pissefedt. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til både at spille, men også bare til nogle fede dage. Det kan fysisk. Ja. Tak til alle jer, der sad og så med. Vi ses lige pludselig. Vi ses om 3 uger. Om 3 uger, ja.